Hej, velkommen tilbage til Slice Crew Incorporated. Ja. Yay, det er lang tid siden. Ja, det er længe siden. Åh, jeg kan flyve det rigtigt, det er helt nemt. Har du glemt, du kan flyve? Ja, jeg stod og hoppede lige pludselig blære bare i luften. Det havde jeg ikke lige regnet med. Okay. Du er... Nej, du må ikke slå. Ja, du får lige på at tage en test. Åh, oh, nej, jeg skal ikke... Jo, ask to Mary. Nej. Nej, jeg vil ikke. Så er Krover, hvor er det? Kør henne. Det er jo lang tid, vi er på serveren jo. Og mine farme, de har været lidt for flittige i min mobfarm og min cropsfarm. Så da jeg kom ind på serveren her lidt tidligere dag, så havde jeg 1 frames per sekund. Ja, der lukkede ind, der var over 5.000 entities et eller andet sted. Ja. Så vi blev nødt til at køre en kommando, den her. Jeg viser den lige her på skærmen. Ja. Jeg vil ikke køre den, men se, så slår den alting ihjel. Bortset for os. Ja, bortset for os. Så, ja. Og det vil sige, at alting døde. Plus alle de entities, der lå et eller andet sted og skabte det der lag. Ja. Til gengæld så har vi fået sådan her. Au! Hvad er det? En kæmpe chance cube? Ja, de plejer at være sjove. Jamen lige her ved siden af basen. Åh ja, hov. Det duer ikke. Hvordan kan man ikke samle den op igen, hvis man nu ødelægger den? Hvad så? Åh, hvad sker der? Nej! Hvad er det? Det ved jeg ikke. Silver. Så meget vil jeg vække sølv i hvert fald. Yay. Hvor lang tid bliver den ved med at vokse, eller? Det ved jeg ikke. Åh, der står noget herovre. Kan vi vide, om den ødelægger de her fluid tanks? Ahu, den er stoppet. Puh, ja. Den er meget pæn. Tada! Tada! Så er der sølv. Yes. Godt, det stod vi lige og manglede. Hvad laver du nu? Åh! Oh. Hvad? Jeg kom til at højreklikke. Det var ikke meningen. Er du klar, hvor heldig vi var med, den anden ikke var noget farligt? Det er godt. Hvad nu det? Sapphire over. Og okay. Nu ryger de her garanteret. No, der røg vores fluid tanks. No. Er du bare ude på at have vores base, eller hvad? Nej, det er jeg ikke. Det var heldigt, det var det her, vi har fået. Er noget, der vokset frem herover også? Hvad er det? Det kan være... Oh nej! Hvad er det? Inverten blocks. Gør den det? Den inverter en masse blokke. Så bare var for en chunk, den inverter. Hvordan kan du se det? Skriver den det på din skærm, eller hvad? Det skriver i min chat, ja. Jeg vil også åbne en. Nej, der er lidt hul herinde, er der ikke det? Hvor It's called art. Look up. Og kig over på træerne. Og det er poison, det der. Ja, man skal ikke gå ind i det, men det er meget flot. Nej, det er ikke. Meget flot, ja. Ligesom jeg kan ved, at jeg kan få sådan en fin en. Hvad laver du? Hvad er nu det? Det kunne ikke det flot slappe. Laver den så? Det ved jeg ikke. Nej, den putter lava i vores hul. Det var godt, køren ikke var den der, var. Det var godt, det dræbte med. Potions over det hele. Den bliver da ved, den der. Prøv lige se. Ja. Wow. Fik jeg nogen? Godt, vi har vores superhammer på. Ja. Det var da helt vildt, så længe den bliver ved. Jeg troede slet ikke, den blev ved så længe. Nu har jeg har bare masser af grej. Jeg vil lige prøve. Hvad nu det? Skal du også åbne en der? Det ender med at gå galt, det her. Det ved du godt, ikke også? Nej, det skal nok blive godt. De er alle sammen gode, tror du? Alle sammen gode, ja. Og inverter en blok igen. Jamen det gjorde den da ikke derovre. Det var sådan, den tager da en random blok, tror jeg. Så en random chunk, eller hvad? Ja, chunk, ja. Var det ikke der, hvor man åbner den? Jeg kan ikke se noget op i himlen. Næ. Nå, det må en fuser så. Jeg går herind. Jeg vil prøve at åbne den ind i huset. Er du sikker på, det er en god idé? Ja, lige her. Er du klar? Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Åh nej, hvad er det? Det er den der med væskerne, er det ikke? Nej. Hvad laver du ved vores base? det var da dig, der åbnede den. Du startede. Hvad nu? Og så kommer alle væskerne. No. Den har jeg ikke set før, den der. Ja, den har vi da fået masser af gange. Det? Ja. Okay. Vi skal have en god en. Tror du, der er plads til en mere? Ja. Okay, du åbner den der, så. Ja, det er super fast. Løb! Nej! Jeg blev fanget!
Det hele går i skud og mudder. Okay. Ej, kan du mærke det på framen? Ja, en lille smule. Er nede på 27. Hvorfor har jeg en gulerod? Det er en ekstra bonus. Okay. Jeg tror, vi kan kysse vores base farvel her. Tror du? Tror du ikke? Jeg tror ikke, vi kan redde det her. Så? Hvad siger du? Inverting block. Hvad skete der? Det er den der inverting block. Altså, lave. This may take a minute. Den der. Du har fået den der med sejlerne. Med alle årene her. Det er alle års. Det er cool nok. Hvis jeg sætter en masse ved siden af den, ikke? Kan jeg så vainmine den? Det ved jeg ikke, om man kan. Jeg prøver at se, om jeg kan. Det. Jo, du var godt! Du! Det er, vi skal lave. Vi skal lave en giant chance cube. Ja, okay, det kan vi godt. Ja, så skal vi være en. Nej, du er en hat. Hov, den der, den forsvandt. Au! Hør, der er lige ind i væggen. Kan man ikke? Man kan godt placere dem ovenpå. Kan man godt det? Au! Ja. Oh. De gør bare det ondt nogle gange. Ja, når man står inde i dem, så er det ikke så. Au! Ja. Er du klar? Vil du være inde i dem? Jeg går tilbage. Væk, ikke? Skal jeg? Okay, jeg gør det. Ipsøver. Og nu kommer der en inverter mere, siger den. Hvad er det? TNT. Ting eksploderer. Nå, det er TNT. Ja. Tag lige en til. Jeg tager chancen. Jeg ser, om jeg kan åbne dem her. Inception. Inverter. Jeg er modig. Au! Okay, jeg er ikke modig længere. Hov, forresten, du har taget en backup af verden, ikke? Har du glemt det? Jeg har glemt. Ej. Hvad skal der herovre, prøv at se? Hvad nu? Hvad den bygger her? Jamen, det er en af de der. Nå, det ved jeg ikke. Det har jeg ikke set før, det her. Og der er meget om chance cube der. Hvad er det her? Laver den? Det ligner en village, måske? Ja. Er det village, den laver simpelthen? Det kan godt være. Bygger den stadigvæk? Lad os prøve. Jamen, jeg tror, den er stadig i gang med den nederste lag. Prøv lige, den kører færdig. Okay, den har jeg sgu ikke set før. Nej, det har jeg godt nok heller ikke. Der er en lille sø der. Nu falder der ting ned. Wow, hvad? Det er en inverted block. Hvor kig op. Har den gjort det derop? Ja. Ja, det kan jeg da godt se. Den inverted de der chance cubes dernede. Ja. To chunks ser det ud, som om den har inverted. Ja. Den kører stadig med den her, andre, og vildes den ved at bygge. Er den stadigvæk ved at lave den? Det ser sådan ud. Ja, jo, den bygger stadig. Prøv at se det ned. Jeg kommer lige ned. Nu kommer der nogle afgrøder og sådan nogle ting og sager. Ja, der kommer den. Ja. Okay, den er den nye. Man kan simpelthen sporene helt vildt, der skulle ikke set før. Vildt. Ting springer i luften. Er det der springer ting i luften? Nej, jeg gør ikke noget. Jeg kan høre eksplosioner. Givet, så der rent faktisk kommer nogle villagers også. Nej, det kunne være, ja. Den har genereret et stort område. Hold da op, det har jeg slet ikke set. Det var altså, sådan har den har jeg sgu set før, den. Lag spike. Hold da op. Ja, det lagger lidt. Ja, det må man sige med alle de her ting, der skal opdateres. Og så har vi jo fået en ny base i hvert fald. Bortset fra det i midten. Det er ikke så godt. Ej, jeg har aldrig set den her med en village før. Nej, altså jeg har set mange streame, men jeg skulle aldrig set en vildt kommer. Jeg ser meget, der får de der kubler. Ja, de kublerne er. Der er en blacksmith. Jeg tør ikke gå derind, det er fyldt med væske. Skal vi ikke? Lad os lige flyve lidt væk. Ja. Lad os flyve herover, hvor vi plejer at åbne dem. Er du med herover? Ja, jeg vil. Og se. Hvor er det? Vi har noget herover. Ved du, vi har vores. Lad os tage over til den der. Til vores nye base, ja. Hvad hedder den? Den hedder. Der skete ikke noget. Hvorfor skete noget? Skybase. Der sker ikke noget, når jeg gør det. Ja. Jeg hænger bare her i luften. Så skal jeg skrive TP slice til Cycro, ikke? Jo. Hvordan der? Okay.
Godt nok. Det var din indmandsborn, det her, ikke? Hvor det endte bare med at være en enkelt blok oppe i toppen, eller hvad som det var. Som endte med ikke at blive bruges til noget som helst. Det er fedt, er det. Nå, men jeg fik bygget en fin bygning. Ja. Hvad gjorde den? På en fuser. Det er en af de der glaskupler igen. De er kedelige. Ja, så nu får vi den her. Ah, nu inverter den her. Hvad er det? Det er bare en kort. Okay. Kedelig. Hvad er en sjov der? En? Ja. Du ved, hvis du står oppe i jorden, så går det hurtigere, ikke også? Jo. Hvad er nu det? Er det en blok inverter? Igen. Endnu en inverter, okay. Ja. Ah, pas på, TNT. Oh, der kommer en kuppel. Ja, Det var synd, at der er TNT i midten. Jamen, den er... okay. Ja, det kan jeg godt se. Det er da ikke TNT. Det er sådan nogle fireballs. Er det? Og der kommer også TNT. Ja, noget af det var TNT. Noget af det var også fireballs. Der kommer æg. Okay. Altså, var der kommet nye? Hallo? Ja, hvad? Nå, du forsvandt bare lige en gang. Nå. Gå lige herned. Er du stadigvæk? Ja, ja. Kan du ikke høre mig? Jamen, du hoppede bare lidt om. Er det min Skype, der spærer sig en gang, eller hvad? Det ved jeg ikke. Pas på, der er TNT oven over hovedet på dig. Nu faldt du lidt ud. Okay, ja, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Nej. Au! Pas på! TNT bliver aldrig kedeligt. Nej, det er sjovt til... Det er altid sjovt. Skal du også have mit hus, eller hvad? Nej, det er en god blok. Du må bare se. Det er, nu bygger jeg en village. Nej, det er sådan en kuppel. Det er en kuppel. Og så smider du TNT over det hele igen. Det var ikke mig. Ej, vi får kubler over det hele. Vi tænker kubler af siden også. Hvor er henne? Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg er lige over ved bjergsiden. Okay. Jeg går den. Nå, der. Hvad sker der nu? Det ved jeg ikke. Det sneer. Ja, det ser da mystisk ud. What? Au. Ja. Der sker ingenting. Det sneer bare. Ja. Jeg tror, den her travlt med andre... Nå, den gang, man laver her. Søjlerne. Nå! Den igen. En af dem er i gang med at lave søjlerne. Hvad sker der herovre? Den her kuppel her, den er hervet, før den kommer i gang. Ja, lige præcis, ja. Fordi du ikke kunne lade være med at smide med TNT. Det var dig. Nej. Det er ikke kun dig. Sådan. Og så smider jeg også lige med TNT igen også. Hvad kommer der nu? Hvor kommer den? Er det endnu en village? Ja, det er fandme en village. Hvor fanden kommer den fra? Det er hårdt for den stakkels server, det her. Jeg kan ikke klare det. Den bliver helt stresset. Nå. Nu er jeg bare åbnet 6 tjernsker på en gang. Okay. Jeg har en idé. Jeg vil prøve noget her. Hvad sker der? Det her stakkels verden her. Jeg går lige herned. Jeg skal lige prøve noget. Prøve her. Hvis vi gør der. Okay, men så bare gør det. Aha, jeg har en idé nemlig. Okay. Au. Jeg tror, de er bedre at vinde mig, når de står lige op ad en anden, ja. Jeg tror, det her, det du har. Det ved jeg ikke. Jeg går lige tilbage. Det regner bare herover med ting og sager, det er ikke hvad. Okay, hvor mange chance cubes er der? Det ved jeg ikke. Okay, nu prøver jeg. Står om på den, så prøver jeg. Nej. Ja. Og så vend mig ind. Bum. Og så kom de tilbage igen. Nej, der skete ingen. Prøv at vente. Er de ved at væk, eller? Nej, de er der stadigvæk. De er nu... Lidt, og så alligevel ikke. Det ser underligt ud. Kan man vende mig enten? Nej, det tror jeg ikke. Nu sneer det igen. Ja, jeg ved ikke, hvad der er sne for noget. Den er der. De er der ikke mere. Er de? Jo, de er der. Jeg kan se dem. Prøv at vente, det kan jeg ikke sætte en... Der. It's called art, look up. Det er den der igen. Der er nogle sjove huller, det her.
Og nu laver den en ny village over med en anden village. Det kan være, at vi skal stoppe med det her. Ja, det tror jeg nok også. Og så forklare alle de brave mennesker, hvad vi rent faktisk har gang i. Ja, det er en god idé. Det her, det er rent faktisk vores verden. Så nej, der kommer ikke en world download, fordi det her, det er ikke en backup. Det her, det er vores verden. Ja. Og der er en grund til, at vi har det hele, det er, fordi vi vil stoppe med den her serie. Men inden I råber, åh nej, og hvad nu? Så kommer der en anden serie snart. Vi vil ikke afsløre, hvad det er, men der kommer snart en anden serie. Ja. Så vi vil bare lige afslutte den her på en lidt sjov måde. Lige præcis, ja. I stedet for bare at stoppe den. Ja. Bare sådan. Så vil vi bare lige ind og lave noget ballade. Du er godt klar, at vi har tre villages oven i hinanden, ikke? Jo, det ser da helt vildt ud, det her. Åh, Hal, det var sjovt. Ja. En fin måde at afslutte på. Skal vi... hvad er det her? Er det en inverted? Jeg tror, det her det er en inverted. Oh, diamanter! Ved du hvad? Vi er meget lige noget. Hvad nu? Helt op på toppen. Jeg er helt op på toppen nu. Ja. Hvad er det, der mangler? Du kan ikke placere noget heroppe, jo. Det her det er toppen af verden. Nå, ja. Så mange fakler. Flere fakler? Flere fakler. Masser af fakler. Jeg vil stille mig her og sige pænt farvel. Vil du... Kom og være med til at sige pænt farvel. Ja, det vil jeg gerne. Hvor er du henne? Jeg står lige her i toppen af den her. Lige over under faklerne. Lige flyve. Sådan der. Yes. Det er ikke så god til. Yep. Oh, nej. Sådan der. Nej. Ja, nu er den der. Yes. Yes. Så kan vi sige pænt farvel til alle de rare mennesker, der har set med. Ja. Og så kan I se frem til den næste serie, der kommer. Og spændende. Ja. Så tak, fordi I kiggede med. Det var rigtig hyggeligt. Pas rigtig godt på jer selv. Lige mod. Og så ses vi alle sammen næste gang. Vi ses. Psycro, tak for vores spil. Ja, det var hyggeligt. Ja. Jeg glæder mig til vores nye serie. Ja. Yeah. Okay. Hej hej. Hej. Okay. Hej hej. Jeg har taget min arm af for helvede. Ja, det havde jeg også. Nå, jeg smutter. Hej hej. Ja, hej.